Hej, det er Lej med te, det her. Hej. Det er forbi. Væv! Ej. Hvad er det i? Er det her, der er blevet begået? Er det ikke? Her, der er blevet begået? Er det her, der er blevet begået? Er det her, der er blevet begået et mord? Der er faktisk begået 2. Så vi snakker altså om dobbelt Ole Henriksen her. Er det ikke rigtigt? Chef? Har vi kigget på? Ja, det var så herinde. Vi fandt dem. Hej, lå i den sofa. Stoffer i den store. Jeg mener om en bog, lidt. Vi skal nok tage os af det. Jeg får lige sofa sig ind, og så ordner vi lortet for dig. Jeg skrid så! Hvad er det? Sofus! Hvad der tager så lang tid for dig? Kan du ikke de store hamster og være derude? Ja, nu bare. Ja. Jeg kan lige en sødt salgstand. Ja, tror du, der bruger en magisk til at finde ud af, hvad der er sket? Hvad vi ser? Du vil godt bruge noget mælk. Skal ikke det der? Don't see! Krab. Krabefrugt. Anden! Ja. God service. Har du hørt en dubi? Slå fandme sin tid herinde. Kæft. Hvad mærkeligt han vil. Hallo? Vi er færdige, mand. Det smager ikke lidt mærkeligt, det der. Ja, det synes jeg også, det gjorde. Det var fordi det... Nu salsaen min. Ja, det er sådan, vi tror det. Det er sådan, vi tror, det sker. Men altså, hvordan kan I vide, at morderen er 1,85 høj, og at han godt kan lide salsa, og har krøller? Jamen, det er bare sådan noget, vi kan. Men i hvert fald, tak SS, fordi I hjalp mig med at opklare mysteriet om salsasauce.
Jeg tjekker huset på andre ting, ikke? Der er røgvarme der. Så tager jeg den. Around the house. Fanden. Hvad søren sker der her? Jeg har skudt din makker, så lad det gøre nu. Kun én ting. Fuck!